Halløj. I dag skal vi snakke lidt mere om følelser. Så hvis du ikke har været inde og se den sidste video, vil jeg råde dig til at gøre det. Der er lidt kontekst, der er lidt nemmere at forstå med den her video, hvis du ikke har set den første. Men i hvert fald så synes jeg egentlig bare, at vi skal hoppe direkte ind til det. Så vi er ved, så nu burde I kunne se det her. Så vi har følelser løber efter fokus. Det er det, jeg prøver at vise med den lille dreng her. Og det er, where attention goes, energy flows. Og det er det, vi skal snakke om i dag, fordi der er mange folk, der har forkert fokus allerede nu. Sådan, hvis jeg spurgte dig, sådan, hvad fokuserer du på i løbet af dagen, jamen, så ville du nok godt kunne svare mig. Men der er lidt flere aspekter til det. Og det er det, vi kommer til at gå igennem i dag, fordi din underbevidsthed har et andet form for fokus. Og vi kommer til at snakke lidt om, hvad for nogle to slags måder, man har fokus på, og man oplever følelser. Så lad os gå direkte ind til det. Jeg vil lige hurtigt briefly, fordi hvis man nu ikke har set den sidste video, så lige hurtigt snakke om noget. Sidste gang, der snakker vi meget om det her board her, hvor jeg snakker meget om de negative følelser, som er, dem der er hernede. Så det er sådan set dem, vi kom meget igennem om sidst. Og det vi sådan også snakker om, det var, at du har følelser, som bliver til energi i bevægelse. Jeg synes, det er nemmere at forstå på engelsk, fordi det hedder, det hedder emotions. Og emotions, det er sådan energi, motion. Det er sådan, det står i ordet. Så det er lidt nemmere at forstå engelsk, men den er det følelser, og så er det energi i bevægelse. Og så har vi vibrationer. Og vibration, det er sådan, hvis du skal forestille en guitar, så det er bare sådan en streng. De forskellige strenge, du spiller på, hvor det, sådan, det giver forskellige lyde og forskellige frekvenser. De har en forskellig vibration. Og den vibration, hvis den er holdt længe nok, jamen, så får det sådan en frekvens. Og en frekvens, det er bare sådan det, jeg kalder normalt en frequency. En frequency er noget, der har været der kontinuerligt længere tid. Så det er sådan kontinuerligt, det har været der i lang tid, og derfor en frequency. Ligesom sådan en sang, du ved, en overskrift af en sang, jamen det her det er en popsang, det her det er en tidssang, det her det er en gladsang. Og det bliver til din virkelighed. Det her, det var, hvad vi sådan briefly kom ind på sidst, at din virkelighed bliver formet af din frequency. Derfor er det super vigtigt, hvis du render rundt og putter de her følelser ind som din frequency, fordi at du går hele tiden og føler ting herover i løbet af din dag, og det er dem, der har den stærkeste, sådan store, altså hvis man er sur, så er man tit meget sur, hvor at hvis man er glad, så kan det være, man er sådan, jeg er glad for at få mad i dag. Du ved, man tænker ikke over det. Man tager mange ting for givet, den har du sikkert også hørt før, og det vi sådan ligesom snakkede lidt om i går, at det er super, super vigtigt, hvad du putter ind til de her følelser, fordi det er det, der bliver perpetueret helt ned til din virkelighed, og det, der former din virkelighed. Så din frekvens, den vil vi jo gerne have til at blive formet af de her høje emotions heroppe. Så det er i hvert fald det, vi snakker om sidst. Det vi så skal snakke om i dag er, hvor vigtigt det er, at man gør det rigtigt. Og vi kommer til at komme ind på en masse eksempler, som du allerede kan se nu. Jeg har lidt eksempler fra Koranen, Bibelen og sådan nogle ting. Og jeg er åben for, alle har en religion. Hvis du har en religion, super fedt. Hvis den hjælper dig i dit liv, og den hjælper dig med at materialize de ting, du vil, og den levemåde, du har, gør dig glad, så vil jeg ikke stoppe dig fra din religion. Jeg vil heller ikke overbevise dig om, at det, jeg sidder og siger nu, det er anderledes. Det er grund til at tage dem med. Det får du måske kan se, der er måske en rigtighed i det, fordi at de også har nævnt noget, hvor det kan refereres til. Det er ikke fordi, du ikke kan tro på eksempel Bibelen, imens du tror på det her. Det kan du sagtens. Der er ikke noget limit til det på den måde. Men det vi så vil gå ind på her, det er, i dag vil jeg rigtig gerne få det til også at forstå, at hjernen her har et magnetic field rundt om sig. Sådan et magnetic field. Jeg ved ikke, hvor meget man behøver at vide, at der er et magnetic field, men man skal forstå, at der er sådan et filt rundt om en. Man kan ligesom godt mærke, hvis der er en person, der går meget tæt på en. Når man går og siger hej, så siger man hej, og så sådan går personen meget tæt på en. Så det er sådan, som om det er ubehageligt. Det er sådan, at folk kommer for tæt på dit magnetic field, og folk er for tæt på. Man kan også mærke, at nogle mennesker, når man er sammen med dem, så er man super rolig. Super, super rolig. Og nogle mennesker, der er man sådan lidt forstyrret, eller man er ikke lige så i behag. Og lige sådan, hvis du kender folk, og I har meget tendens af den samme, jamen så begynder jeg at have den samme magnetic field, samme frequency. Og derfor så har I mere sådan
en mere sparring, ikke? Og det der er, det er, at hjertet er altså 60-100 gange stærkere. Og det er det, der er problemet, fordi mange folk, hvis der er stillet det første spørgsmål, hvad går du og tænker på, så svarer de, hvad der lige sådan kommer op til hovedet. Men det er hjertet her, der står for 60-100 gange så meget energi stort i sig. Det er magnetic field, det er altså et energifelt, og det er den, der står for meget større procentdel af det. Så hvis du ikke har styr på, hvad den tænker, jamen, så ved du ikke helt, hvordan din reality bliver formet, og hvad der bliver outputtet ind i verden. Og jeg har prøvet så meget som muligt at tage så mange sådan ting, du kan gå ind og research selv, hvis det er sådan, at du begynder at tænke sådan, men er det rigtigt, og hvad er det, han sidder og prædiker om, at du ligesom sådan kunne gå ind selv og kigge de her studier, og så sådan gå ind og vurdere sådan, om du kan finde noget rigtighed i det. Og det der også er, det er, at på et tidspunkt i Koranen, der siger de, at hvis der er noget, der bliver rådent, et stykke kød, der bliver rådent, så vil hele din krop være råden. Og det er den del, de snakker om, det er så hjertet. Og jeg synes sådan, at du skal bare komme ud og forstå, at energifeltet dit hjerte danner, som er så meget stærkere, er så essential at kende, hvordan den outputter energi, og hvor den energi ligger. Fordi du kan gå og lave så mange gode aktiviteter, og gode så mange handlinger, og have så mange gode tanker, som du har lyst til. Hvis dit hjerte ikke pumper på samme frekvens som din tankegang, det er sådan, jeg gør det her, jeg er meget godt i gang, og jeg har bedst styr på det. Men dit hjerte har en træls frekvens, der går og forstyrrer dig, jamen så kan du ved at forstå det, begynde at forstå, hvorfor dit output ikke har været det, du gerne vil have haft. Så lad os bevæge os lidt videre her. Og her har jeg sådan en masse eksempler på det. Nu vil jeg ikke sidde og læse dem alle sammen højt her, men pointen er, grunden til at jeg viser det her, det er for, at du lige kan selv sidde og læse lidt på det, og så sådan, jamen, gør din egen research, og begynde at sådan, være lidt nysgerrig på det her emne, fordi det her emne, det er, når du vokser op for dig, begynder du at kunne kontrollere ting i din hverdag, og du begynder at kunne attract de ting, du rigtig gerne vil have ind i dit liv. Det kan både være mennesker, det kan være ting, du gerne vil se, det kan være alt muligt. Altså, når man starter ud, så skal man altid starte med noget, som, og det kommer vi til at snakke om på et tidspunkt, hvis det er, det kan godt være den næste video, hvordan man træner den her muskel af manifestation. Fordi vi alle mennesker manifesterer hele tiden 24/7, så at der er nogen, der er bedre til at manifestere, og nogen, der ikke er gode til at manifestere, alt sådan noget her, det er løgn, fordi alle manifesterer hele tiden, og hele din verden er manifesteringer, der bare sker kontinuerligt. Men hvis du er i en dårlig rytme af din manifestering, så kan det godt være, at vi er nødt til at elevate din manifestering, og vi skal lære dig at måske manifestere lidt mere, hvad du har lyst til at have. Fordi der er nogen, der har en bedre evne til at manifestere det, de har lyst til at se. Og det er det, som vi gerne vil have dig til også at have. Så, jamen altså, gør din egen research. Virkelig. Men vi kan se her, altså, keep your heart with the all the divine of all. Se, grunden til, at jeg ikke gider at sidde og læse højt, det er, at mine læseskills, de er forfærdelige. De skal nok blive bedre på et tidspunkt. Men i hvert fald læs dem lige igennem, ikke? Fordi det bliver nævnt mange steder, og gå ind og kigge det endelig gerne selv. Det bliver nævnt så mange steder, i så mange scriptures. Jeg tror også i Egypten, der siger de, at de vejer dit hjerte, og det skal være lige så let som fjer, for ellers så ryger du i deres form for helvede, skulle jeg også mene. Og i Bibelen, der er det i hvert fald også meget bedre, at dit hjerte skal være rent, og det skal være clear, fordi ellers så går du med så meget vægt og tunghed, og du er ikke i Guds ånd, og det samme i Koranen, og så videre. Det jeg egentlig gerne vil videre til, som er sådan det her, hvor det begynder at blive lidt sjovt, det er, at vi begge to, eller vi alle sammen her, vi kender de to former for måde at tænke på. Og hvis du ikke gør, så skal du bare lidt med nu. Fordi du har din conscious mind. Din conscious mind er den hjerne, som hvis jeg spørger dig sådan, hvad kan du godt lide at spise? Og så nævner du det eller andet. Det er din conscious hjerne, du bruger. Eller hvis du sidder og laver noget arbejde, hvor du sådan er aktiv, og du sådan lige gået i gang, så sidder du og bruger din conscious hjerne. Eller kan måske den der, hvor du er i flow. Hvis du er i flow state, og så går du sådan set over i din subconscious, så begynder det at være din subconscious, der har styr på alting. Du tænker slet ikke over det. Du gør bare. Du er bare i flow. Du spiller fodbold. Du løber, spiller bolden hen. Du ved, du tænker så hurtigt, fordi du ikke tænker med din conscious hjerne, som sidder her foran, men du tænker med dit baghoved og din subconscious. Og
det, der er vigtigt at forstå, det er, at sådan set 95% af ens dag er styret af ens subconscious, hvilket er sindssygt. Altså, da jeg hørte det første gang, så troede jeg ikke på det, men jeg begyndte at finde ud af, at det sådan set er rigtigt, at størstedelen af din dag er styret af din subconscious. Det forklarer så mange, altså du ved, jeg kunne huske, jeg tog bus meget på et tidspunkt, hvor jeg altid så sådan folk, der havde sådan nogle rigtig nederen arbejde. Jeg kunne bare se sådan, du ved, han har været det samme sted i 40 år, ham har lavet construction work i 40 år. Samme sted, samme mennesker, samme plads i bussen. Jeg siger dig, alle hver morgen har de samme pladser. Altså jeg kommer der sådan ny og skulle til at tage bussen ud til en, hvor jeg så blev hentet ud til arbejde, hvor sådan alle havde samme pladser. Altså jeg vidste det ikke, så jeg begyndte at sætte mig, hvor de sad og sådan noget, det kunne jeg godt mærke. Det skulle man ikke, så jeg fik min egen plads meget hurtigt. Hvor det er sådan, det var så vildt for mig, fordi det er bare et så godt bevis på, hvor mange gange man gør den samme handling, hvor det ikke er styret af en selv. Men det der er, at du har stadig din conscious mind, og de her 5% er så vigtigt at få et output af det, jeg kalder DR, vores desired reality. Når vi har lov, og vi kan kontrollere med de 5% af vores conscious hjerne, så skal vi simpelthen lægge vores fokus på noget rigtigt, eller vi skal gøre de rigtige valg. Det er så vigtigt. Sådan at når det er, at det der bliver puttet ned til de her procent, det simpelthen giver et ordentligt output. At det her, det kommer til at putte os tættere på vores mål. Det er hele målet med det her. Fordi hvis vores subconscious ikke hjælper os, og ikke er på samme path som vi er, vi får ikke det output, vi gerne vil have. Fordi at den styrer den helt store procentdel. Og det er den, der også er i connection med hjertet, det er den, der er connection med sindet. Det er sådan dit store energifilter. Og det er det er grund til, at jeg nævner det, fordi det er det samme med hjertet. Det er så vigtigt at få din subconscious og få dit hjerte til at være aligned og få dem til at arbejde for dig. Fordi du kan ikke, og det er det, som der har været problem for dig nok, at du går og gør arbejdet. Du går og tænker de smarte ting. Du går og hele tiden laver handlinger. Men du løber ud af energi, og du løber ikke ind i de resultater, du gerne vil have, og du bliver skuffet af dig selv. Og for shame, hvis du går ned på shame, jamen shame er jo mega dårligt på skalaen. Altså, du får shame, guilt, altså anger, 4, for du ikke når det, eller sådan guilt, jeg ved det ikke. I hvert fald, det er ikke hernede på spektrum, vi skal ligge overhovedet. Og det er det, som der godt kan være et problem, hvis det er, at du går og har nogle mål, du gerne vil nå, men du ikke kan nå dem, på grund af, at du opererer ikke for det, som er en helt stor procentdel. Og det er altså hernede, det foregår. Det er din subconscious, det er dit hjerte. Og det er de to ting, vi skal til at have aligned. Hvordan vi kommer til det, kommer vi til lidt senere. Nu vil jeg lige begynde at putte nogle ting frem, hvor det begynder at sådan skulle ligge sig, og du tænker over det. Sådan forhåbentlig, at du begynder, når du har din conscious tid, og du gør en conscious handling, du gør en conscious beslutning ved at sige, hvad vil det være det bedste valg lige nu? Fordi når du gør det, så er din conscious hjerne sådan, tænker lidt, og så begynder at tænke, og så kan du begynde at vælge om, hvad der er det bedste move. Så målet er for dig til at begynde at bruge din conscious mind mere til at align din subconscious. Nu vil jeg også gerne lige snakke om hurtigt, der er 2 former for måder at føle på, og have emotions. Der er feeling, og det er følelser, der sådan kort følelser, kommer og går hurtigt. De sker i nuet, altså det er mennesker tit, det er en oplevelse. Eksempel hvis der er en, der kører ind foran dig med en bil eller sådan noget der, hvor du sådan, så bliver du sur hurtigere, det er en følelse, du ved, der går. Den bliver der ikke. Du er ikke sur over det der i morgen, næste dag, 3. dag, 5. dag. Den forsvinder igen. Og sådan er det med de her, altså du ved, både en glad følelse, hvis du går forbi en, og personen smiler til dig, eller jeg prøver det, hvor man så bliver helt glad ind i, og sådan, det havde jeg virkelig brug for. Det er sådan en her følelse, altså en filtering følelse, som bare forbigår. Og det der så er med den anden slags følelse, det er lingering. Lingering emotions, det er dybe følelser, bliver i din krop, ligger i din underbevidsthed, kører i baggrunden hele tiden. Det du skal forestille dig med det her, kører i baggrunden, ligger i din underbevidsthed, kører i baggrunden. Det du skal forestille dig her, det er, hvis jeg skulle sætte en sang på dit liv lige nu, hvad for en sang vil det så være? Hvis du sådan tager og forestiller dit liv, det ligger her.
og du stiller som højre mand, og så skulle sætte en sang på i det her liv, hvad for en sang vil du så sætte på? Fordi det her, det er lingering følelser, hvor det er dem, der er der hele tiden. Det er dem, dit hjerte pumper ud. Og det der tit er, og det der er så ærgerligt, det er, at folk i deres underbevidsthed har en masse travm. Alle folk har travm. Alle folk har ting som barn, hvor det er sådan, der var en dag, hvor, jeg ved ikke, forældre skændes. Der var en dag, hvor, du ved, der var ikke nok mad. Der var en dag, hvor, whatever. Nederen. Men det folk ikke forstår, det er, at de ting, de negativt påvirker hele tiden. Fordi den subconscious, den lever på et højere plan of existence. Det vil sige, at den ikke opererer på samme måde, som vi gør hernede i verden. Den opererer slet ikke på samme måde. Den opererer hjemme på et sted, hvor det er, at tid ikke findes. Alt sker simultaneously på samme tid. Det vil sige, at den subconscious, den reliver hele tiden de minder helt tilbage fra din barndom. Så hvis du har en masse dårlige stored minder, så vil de komme med nu her. Og problemet det er, at folk siger social arv meget. Social arv er en ting, og social arv er en ting, fordi jeg tror i hvert fald på, at din subconscious er blevet så meget påvirket af dine forældres collective consciousness af det environment, du har været i, at dine forældre så har givet videre til dig. Det er måske eksempel for mig poverty. Mine forældre er ikke nødvendigvis rige overhovedet, og derfor så har jeg skulle kæmpe meget ved at sådan nu ændre min subconscious i, hvad der skete dengang, for at komme til et punkt nu, hvor jeg ikke lever i poverty hele tiden, og har en sang kørende, hvor der står, jeg er fattig. Og det lyder weird, og man tænker sådan, men det kan man ikke bare, man kan ikke bare gå ned og ændre ens fortid og hvad der sker, men det kan du. Og det kan du. Hvis du skal tage et eksempel, jamen så er dine drømme, de er jo ægte for din krop. Alle har prøvet, hvis de dør i deres drøm, så vågner de. Så får de kæmpe chok. Grunden til det sker, det er fordi din hjerne faktisk tror, at det er ægte. Selvom det er bare noget, du visualiser. Og hvis vi tager det til eksempel, så vil det sige, hvis du visualiser noget, der var fucking nederen i en barndom, til noget mega godt, så begynder det at ligge, hvis du har nok energi til, du skal have mere energi, end du havde herover. Så hvis det her er en virkelig stor en, så skal du have mere energi og være større herover. Men når det er mere godt, så begynder det at være en god sang, der spiller. Så har du ikke længere en regnsky, der går og følger efter dig hele tiden, fordi du har så mange dårlige travm, der ligger og oppulter sig. Og det behøver ikke at være travm, der tror jeg folk går i ekstremer. Når jeg mener travm, så mener jeg bare noget, der negativt påvirker din dag. Der er negativt positivt, kommer vi også over lidt over til. Noget, der negativt påvirker din dag. Og det er lingering emotions, og det er dem, vi rigtig gerne vil til at skifte, fordi hvis de bare ligger i baggrunden og spiller en dårlig sang, jeg gider ikke at høre på en dårlig sang gennem mit liv, så det skal vi have ændret. Det er dem her, der styrer din adfærd. Og det er dem, der styrer din adfærd lige præcis, at de former den måde, som du bevæger dig på, den må du godt tænke på, de beslutninger, du tager. Og igen, fordi 95% af din dag styrer din subconscious, og det er dem her to, der er connected sammen, jamen så er det så essential at begynde at forstå, hvordan kontrollerer vi den del, som der lige nu virker usynlig for os selv. Den virker usynlig, du kan ikke se det, men det sker, og det sker. Jeg kommer også til at snakke lidt om, hvor lidt procentdel af verden, der egentlig er det fysiske verden, som egentlig er noget, der spiller et spil, og hvor lille procentdel det fysiske er, forskellen for resten. Men keep it on low. Jeg ved godt, der nok bliver snakket en masse i det her, og jeg kommer også til at køre det om igen, fordi det handler tit om bare at få repetitions i det her. Og jeg vil rigtig gerne også have, at I begynder at skrive noter, og derfor har jeg også lavet nogle spørgsmål til jer i dag, som jeg håber, I vil gå ind og svare på. Og lige den sidste video, der sagde jeg, at I skulle se den her meditation, og prøve at tage meditation. Jeg håber virkelig, I enten skriver noter, eller gør de her ting, som jeg ligesom prøver at putte ind til jer. Og hvis ikke, så endelig prøv at skrive, fordi jeg vil rigtig gerne også arbejde med folk, hvor jeg begynder at lave coaching. Jeg er meget ny i det her, og derfor ville det også være rigtig fedt, hvis der var nogen, der tænker, det er egentlig interessant det her. Skriv endelig. Jeg vil rigtig gerne lave coaching og sidde og på et meet sammen og lave noget mere personalized til dig, præcist. Så hvis du har lyst til det og er interesseret, jamen så endelig bare skriv ind i kommentaren, eller
fedt med Instagram, eller hver tredje, hver fjerde. Jeg har en hjemmeside, som jeg kommer til at publish her om lidt, hvor man også kan skrive til mig derinde. Jeg tror, den kommer ud her inden for 2 uger i hvert fald. Så der vil man også kunne gå ind og booke et eventuelt møde, og så kan vi jo snakke lidt om, hvad der vil være en mulighed, og så videre. Og jeg kommer også til at have sådan et produkter derinde, hvor det er sådan lidt noget andet materiale, som er lidt mere fysisk, når du har købt det, jamen så får du det gjort. Og det er derfor, jeg kommer til at sætte en pris på det. Fordi nogle gange så er man penge er energiform. Og hvis du giver mig noget energi, jamen så ved jeg også, at du har behov for at få noget energi tilbage. Så derfor så får du materialet tilbage. Det som når du har købt det, så føler du skal bruge det. Du køber ikke noget og smider det væk. Og derfor så er det også rigtig smart nogle gange at købe noget. Det er ikke det, vi skal bruge hele videoen på at snakke om. Spørg dig selv. Hvad fokuserer jeg mest på i løbet af dagen? Problemer eller muligheder? Hvilke følelser laver jeg i det meste af tiden, uden at tænke over det? Hvis mit fokus skaber min virkelighed, er jeg så tilfældigvis tilfreds med det, jeg er ved at skabe. Er jeg så tilfreds med det, jeg er ved at skabe? Hvis det er, at I tager et screenshot, put det ind på dine billeder, eller skriv det ned og svare på det. Det kunne være rigtig godt at begynde at tænke over. Måske svare på det i 3 dage. 3 dage. Hvis du synes, det er noget bullshit det her, så begynd at svare på det i 3 dage. Og jeg lover dig, der kommer til at ske en ændring i, at du begynder at gøre noget nyt. Der kommer til at ske en ændring. Hvis du begynder at tænke over, jamen, hvad er det egentlig, jeg får mig i dag? Er det mest problemer, eller mest muligheder? Og jeg siger dig, når du begynder at tænke over det, så begynder din conscious hjerne at være mere aktiv, når din subconscious gør ting. Hvis du begynder at være mere aware over, jeg skal gøre nogle positive ting, så begynder din conscious, når det er, at din subconscious begynder at sige, jeg gør lige noget negativt. Så din conscious, hey, vent lige, vi skal ikke gøre noget negativt, og så kører den tilbage og gør noget positivt. Så kan man falde ned igen og sige, din conscious siger, hey, skal ikke gøre noget negativt, begynder at være positivt igen. Begynd at tænke over det, begynd at stille nogle spørgsmål til dig selv, begynd at bruge din conscious hjerne til at styre din subconscious, begynd at have kontrol over dine følelser, fordi dit fokus skal ligge på at have kontrol over dit indre. Fordi hvis du ikke har kontrol over det, og dine følelser, de bare følger med, hvor dit fokus er på, og dit fokus bare er på reality, og dit fokus bare er på negative ting, og dit fokus bare er på muligheder, og dit fokus bare er et eller andet, så er det kontrollen. Du skal have kontrollen over, hvor du placerer dit fokus, og hvad for nogle følelser du så putter ind til det her. For de følelser, de rører ind til dig, de bliver sendt op til din subconscious. Din subconscious former din virkelighed. Det lige hurtigt snakker om også med det her, det er, hvis vi kunne få dit fokus til at være primært positiv, så alt vi putter ind i din reality, det er positivt. Alt det positive, det bliver sendt ned til et punkt. Og det her nede punkt, det kan vi kalde verden. Jamen så har vi hele din verden, der er fyldt med positivt. Men hvis det er som det er lige nu måske, at der også bare en del negativt, og det er bare sådan verden er, og lige nu er verden bare nederen, og derfor så har jeg det nederen. Og lige pludselig så har du sådan en halv, 50-50, 6-7 type. Altså, og det er bare ærgerligt, at du ikke har styr på, hvad der præcis bliver placeret i det punkt her. Fordi dit fokus er jo en laserstråle. Hvordan man også kan gøre den laserstråle bedre, kommer vi også til at snakke om, men det her, det er dit fokus, og hvis dit fokus det lige nu er fokuseret på muligheder, så er det mega godt jo. Og det skal vi da bare blive ved med. Men hvis dit fokus det er fokuseret på, man kan ikke gøre noget, og verdenssituationen er så dårlig, og bla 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 bla, så er det det output, du får, og den verden, du oplever. Der er ingen vej udenom. Der er ingen vej udenom. Og det der så er, jeg lige hurtigt vil snakke om, det er, at det her, det er dog bare 2 polarities af hinanden. Det vil sige, de begge to er det samme. Du tænker nok sådan, det ødelægger alt det, du har sagt. Og jeg tror heller ikke, man skal tænke for meget over det til at starte på. Jeg tror, det er først, når man begynder at bruge tingene her, og man skal begynde at tænke mere i, det giver da mening. Fordi at det der er, hvis du ser sådan noget yin og yang, jamen så kan du se de her 2, de er sammen. Og det der er, det er, at de er sådan set den samme energi. Altså, følelser, de er sådan set det samme. Altså frygt, mod, fred, altså
Same, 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 same. Og hvordan giver det mening, at det her det er same og same? Grunden til, at det er same, det er fordi, at det begge to bare er en vibration. Det vil sige, at begge to bare er en form for energi. Den ene negativ, lad os sige, det er en low vibrational. Så det er bare sådan en lav en. Den anden er høj. Forskellen er dog bare det. Og når det kommer ned i verden, det er først, når det kommer ned i den fysiske plan. Når det kommer ned i verden, jamen reality her, jamen så kan vi se, om det er positivt eller negativt. Så begynder det at have sine tendenser. Og det er kun fordi, din conscious hjerne er den, der har behov for at putte det i bokse. Din subconscious, der er det ikke i bokse, der er det bare energier. Og derfor er jeg nødt til at sige til, at det er begge to energier. Der er ikke nogen forskel, de er begge to bare en vibration. Så hvis der er noget negativt i dit liv, jamen så er det bare det rate of vibration, du ser det fra. Det er bare din conscious hjerne, der gør det negativt. Du skal huske, at det er stadig bare en energi, og du bestemmer, om du vil gøre den her energi til en positiv energi, eller du vil gøre det til en negativ, ud fra din conscious måde at se det på. Så hvis du ser det på med din conscious i et negativt lys, jamen så er det også det, som du vil sende op med de følelser, du ender med at få. Men hvis du ser det som, det stadig is the same. Det kan godt være, at det virker negativt rent fysisk, og rent sådan, hvad jeg oplever lige nu, så er det negativt. Men det er det samme. Det er det samme energi, det bringer mig det samme sted, det er den samme oplevelse. Og det er sådan noget, vi også rigtig gerne vil have det til at begynde at opleve. Men jeg kan se, at videoen er blevet rimelig lang nu. Så derfor så vil jeg stoppe den nu. Men vi kommer til at lave flere videoer, og jeg håber, det var dejligt at følge med. Og smid like, smid follow, skriv noget i kommentarfeltet, hvis der er et eller andet, eller næste video, eller noget I har researchet, som der kunne være spændende at snakke om. Jeg vil endelig gerne lave det bedste content som muligt, så tak for at I så med.